God aften og velkommen til TV2 Lorry. Nu skal vi møde en dansk amatør, der kan revolutionere dansk film. Hjemme i kælderen i Klampenborg har han bygget en ny supercomputer, der kan lave specialeffekter til film. Marius, som computeren hedder, gør det muligt at spare flere millioner kroner i filmbudgetterne og lave filmtricks, som før var umulige. Fordelen ved døde mennesker, det er, at de svarer ikke igen. Her der har jeg virkelig fundet livsgnisten. Filmen Den sidste rejse er bare noget af det, supercomputeren kan bruges til. Jeg har opfundet en meget, meget kraftig supercomputer. Marius Victor Bach er navnet på manden bag supercomputeren. Det er bare en lille sekvens, som man kan se her. Den sekvens, den vil kræve 500 DVD-afspillere, der står og samarbejder om at vise det her billede. Maskinen, der står her til side, på siden, den er i stand til at gøre det på fuldstændig egen hånd. I sit værksted i Lyngby knokler han for at forbedre sin i forvejen kraftige computer med navnet Marius. Faktisk så er tempoet 6-8 gange så højt som de allerhurtigste PC'er, der ellers findes på markedet. Allerede inden han kom til verden, var vejen banet for en karriere inden for ingeniørfaget. Siden hans oldefar har alle i familien Bach været ingeniører. Hvor andre de fødte et hjem med klaver, så har det været et hjem med en transistorradio, der skulle skilles ad. Før han kastede sig over filmens verden, lavede Marius computer til musikbranchen. Kunstnere som Lady Gaga er bare en blandt mange, der har fundet ud af, at supercomputeren er genial til at redigere musik på. Jamen, jeg tror, jeg kunne skrive en Ph.D.-afhandling med bind for øjnene. Den viden er nu lagt i supercomputeren og gør den både kraftfuld, lydløs og strømbesparende. Nej, det er ikke noget for mig. Det var også, hvad filmens instruktør Lasse Spang Olsen mente om computere, før han mødte Marius. Der var altså ikke tale om en stor computer her. Der var tale om en måneraket i forhold til det, jeg ellers havde tænkt mig at klippe på. Så det tænkte jeg, hvis ellers lortet virker, så vil jeg da enormt gerne prøve den. Han ville gerne have prøvet den af, fordi han vidste ikke selv, om det virkede. Han havde bare samlet den, som han nu troede, den skulle være samlet. Men den virkede. Bare tryk af. Hvad så? Kan du mærke noget? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Hvis man arbejder med sådan en computer, der er så kraftig, som den her er, så kan en billig film pludselig få noget production value, som den ellers ikke ville have haft adgang til. Computeren gjorde det muligt at spare mellem 3 til 4 millioner kroner og lave tricks, der før var umulige. Jeg vil gerne have film stå sådan her og faldt lige forlæns. Det vil sige, så skal stuntmanden jo også stå sådan. Så jeg ser altså hans krødder lige ind i kameraet. Og selvom det er kort tid, så kan man tydeligt se, at det ikke er Finn. Der gik vi simpelthen ind og tog stuntmandens ansigt og sætte Finns ovenpå. Ved at lade Finn falde på en madrasse på et tidspunkt, nogenlunde samme sted, tage det ansigt og sætte det på. Det er noget, der før i tiden ville have kostet rigtig mange penge at gøre, som jeg aldrig ville have drømt om at overveje at sætte ind i en low-budget film. Men nu har jeg siddet og gjort det selv, det tog 4 minutter. Så sad Finns ansigt oven på stuntmanden, så ligner det Finn, der falder i stedet for. Supercomputeren kan ifølge Lasse Spang Olsen spille en afgørende rolle for dansk film i fremtiden. Du kan lave alt det, du kan lave alle filmtricks, du kan lave filmen fuldstændig færdig. Så betyder det jo pludselig, at man kan producere rigtig velproducerede spillefilm for stort set ingen penge. Derfor er det langt fra sidste gang, Lasse benytter sig af Marius. Hvad så nu? Jeg tror ikke, det er mig, Jakob. Der er måske noget om, at Marius har skabt noget helt særligt. Det afslører denne lille test. Den er i rundetal i ren, rå hjernekraft. Der er den cirka dobbelt så kraftig som den kraftigste Mac. Supercomputeren er bygget og sammensat af markedets bedste komponenter, som Marius Bach programmerer til at yde det optimale. Netop det optimale kan hjælpe dansk film. Altså, hvis revolutionen sker med løs krudt og Hollywood-blod, så synes jeg, det er fantastisk. Så lad mig tage en mere. Den der knap er det. Hold da kæft. Det var jeg med godt af en ny begynder, mand. Jeg må sige, at det ville have været den sidste, det var den bedste. Kom. Med opfindelsen af supercomputeren til film og computere, der bliver brugt af verdensstjerner til at producere musik, burde Marius selv være en verdensstjerne. Men det er ikke tilfældet. Det interesserer mig mere at sidde og nørkle med
gøre produktet endnu bedre og sørge for, at det bliver ved med at være den bedste computer, der kan købes på markedet. Men der er dog drømme for fremtiden. Den maskine her, den ser jeg som et lille blomsterfrø, som jeg håber på bliver til en stor, smuk blomsterhave en dag. En Mario supercomputer koster fra 50.000 kroner og op til 250.000.